spillede 2 forsvarsspillere på OB's Danmarksseriehold, Morten Lauritsen og Thomas Jensen. De 2 skulle lukke OB's bageste forsvar mod Vejle. Jeg håber, de lever op til min tillid, at de kan klare opgaven, og jeg har tillid til dem i hvert fald, og det håber jeg, de går ind og beviser i dag. Men OB's forsvar fik en rolig første halvleg. Frontkæden Grønkjær, Højer og Andersen lagde fra kampens start pres på Vejle. Søren Andersen spillede tyndt i første halvleg. Her burde han have bragt OB foran. Der er spillet 5 minutter. Anfører Kalefasius presser bolden frem. Steffen Højer spiller tilbage til unge Thomas Jensen. Og han finder Steffen Højer i Vejles mindste hul i muren. Og så står der 1-0 til OB. Flot aflevering af Thomas Jensen. Og Steffen Højer scorer sit 7. Superliga-mål i år. OB's forsvarsklippe Torben Bøje havde bebudet fight i dag mod Vejle. Og han fik ret. Vejle havde ikke tænkt sig at kapitulere uden kamp. De boldsikre vejlensere overtog initiativet efter scoringen, og de havde fortjent med udligningen før pausen. Men det mente dommeren ikke. Det ligner et straffespark til Vejles Peter Gravlund og et rødt kort til OB's målmand Lars Vinte. Men dommer Knud Stadsgaards fløjte forblev tavs. I de næste 10 minutter måtte Vejle i stedet indkassere 3 advarsler for hårdt spil. 2 af dem blev begået med OB's dribletalent Jesper Grønkjær. Vejles Jesper Søgaard er frustreret, og det er til at få øje på i denne situation. Vejle blev aldrig rigtig farlig i første halvleg, og pludselig vågnede OB's Søren Andersen op kort før pausen. Vejle måtte gå til halvleg med et halvt nederlag, og det er en fornemmelse, de næsten har glemt. Ja, det er 8 kampe siden, men altså, vi tager jo heller ikke i dag nu. Altså, det er godt nok, vi er bagud 1-0, men altså, jeg synes, vi kommer bag ind i kampen efter OB kommer foran, så jeg ser lyst på det her. Men kan du huske, når I sidst har vundet her? Ja, nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke huske, når vi vundet på Aalborg Stadion. Det er mange år siden, tror jeg. Men selvom ingen kan huske den sidste Vejle-sejr på Aalborg Stadion, troede sydjyderne stadig på point i anden halvleg. Synd, at den slags detaljer ikke kan give bare et halvt mål. OB får gang i kontraspillet. Torben Bøje lægger en bold ind mod en forvandlet Søren Andersen. Steffen Højer usætvisk videre til Jens Madsen, der brænder med et halvkoldt venstreben. OB fik efter pausen lov til at spille, som de bedst kan lide det. Jens Madsen, som er absolut bedst frem af banen, lægger en følt aflevering til en udækket Søren Andersen. Og han gør det til 2-0 til OB. Søren Andersens 9. sæsonmål. En dribling med masser af selvtillid. Søren Andersen lignede sig selv igen. Og der var mere i OB's røde tornado. Søren Andersen var overalt efter pausen. Et par korte træk og så tryk af. Søren Andersens gamle opskrift. Søren Andersen, du er helt forvandlet i anden halvleg. Hvad sker der med dig? Ja, altså jeg kan jo ikke være den første halvleg bekendt. Jeg får slet ikke bevæget mig deroppe. Jeg kommer ikke til nogle chancer og løber ikke rigtig for holdet. Så fik jeg en lille opsang af vores træner i halvlegen, og så måtte jeg jo hellere tage mig sammen. OB slår Vejle med 2-0 og holder dermed fast i toppen af Superligaen.